gerne være en dejlig, inkluderende institution, som er tilpas lille til det sjovt. Vi har sådan den her gode mellemstørrelse, som gør, at der er plads, og der er god normering. Den måde, som vi gerne vil være sådan inkluderende det her fantastiske pædagogiske ord. Også over for dem i vuggestuen, som endnu ikke har det der fulde sprog. Det er også med, at vi prøver at få indarbejdet nogle babytegn, sådan så at både børn og voksne, men også skovbørn, de ældste børn, at de kan gå ind og snakke med spirene, før de får sprog. Så på den måde, så skulle det gerne være, at vi så får den her meget inkluderende, meget vi tager hånd om hinanden tankegang, at bliver vi forstået, så har vi meget mere lyst til at snakke med hinanden. Så ja, vi vægter det sociale rigtig, rigtig højt, det gør vi godt nok. Sammen med maden og naturen, ikke? Jeg har 2 med i køkkenet, når jeg laver varm mad, og de synes, det er rigtig sjovt. Og det er altså også en hyggelig formiddag i køkkenet. Det er det. Vi lavede kylling og kaj, og så lavede vi gulerødder og æbler. Vi har et bronzemærke i økologi. Så bruger vi vores højbed, og så bruger vi frugt, vi får af forældrene om sommeren, og alle de der nære ting, de gode ting herfra. Og det er godt. Det synes jeg, det er meget værd. Så støtter vi det bornholmske med mel og rapsolie og de gode ting heroverfra. Og så spiser vi udenfor, når det ikke regner. Vi spiser bålmad dernede nogle gange om fredagen. Altså for eksempel nu her, når vi skal have naturen næste uge, så vil vi også gerne sætte fokus på det at være nysgerrig. Er faktisk også en rigtig god egenskaber her som barn. Så vi skal rigtig være nysgerrige og har lyst til at vide mere omkring det, vi nu skal beskæftige os med, uanset om det er under jorden eller om det er oppe i luften. Og så skal vi have fokus på det at være det hedder legesyge, men altså det er at have humor og det at kunne fjolle sammen og få noget godt og noget positivt ud af det. Vi vil gerne bare bruge naturen som legeplads, og så bare få en masse positivitet ind i hinanden. Selvom det er drenge og piger, så gør vi jo ikke forskel på dem. Altså, pigerne skal klatre minimum lige så meget træer som drengene, hvis de har lyst. Og drengene, når vi har udklædning, så skal de have lov til at løbe rundt i kjole en hel uge. Det skal de endelig have lov til. Når du er i naturen hele dag, så kommer du automatisk til at skulle lave en masse sjove lege, uden egentlig at have det helt rigtige, ikke? Så altså, her kan du sagtens lege Ben 10 og Spider-Man, selvom de har en pind. Altså, det er jo ikke noget problem. Så det her med at kunne hvile i sig selv og kunne udfolde sig selv, både motorisk og socialt, der skulle de gerne være stimuleret ekstra her. Og lege Monster High. De spiser knurve. Og det tror også, de spiser mennesker. Nej, det findes slet ikke. Og så graver vi. Vi graver, og så kommer vi ned til kineserne. Jeg synes, vi har en god ro. Jeg synes, det er det, der er rart. Altså, man føler det. Der er dejlig ro her. De får meget med sig, selvom vi er så meget ude, som vi er. Men det pædagogiske, det kommer også med. Og hvad gjorde vi så med kernen? Så tog vi og lagt den ned i jord. Ja, og hvad skulle den så have for at vokse og sådan noget? Vand. Vand? Og hvad skulle den mere have? Hvad er det der på himlen? Sol. Solen, ja. Det skal det jo have, for det virker det hele, ikke? Mm. De er gode sociale, synes jeg. De er gode til at hjælpe hinanden. Og det tror jeg, det er ved, at vi har de der 3 grupper så tæt på. At de hjælper de små spirene også, ikke? Og det er rart at se. Kan vi få smidt dem videre i skolen med den her tanke om, at jamen, jeg kan noget, som er godt for mig, der er godt for gruppen. Jeg er god til noget. I stedet for at hele tiden have den her tanke med, men det kan jeg heller ikke finde ud af. Kan vi få skabt den her positive tankegang hos børnene, så det skulle gerne afspejle, hvordan man kommer til at leve resten af livet, ikke?